Forplantning. Kvindens kønsorganer, menstruationscyklus og graviditet. Af Natasha og Sofie. Med hjælp fra vedlagte bilag vil vi besvare følgende spørgsmål. Gør rede for placeringen og funktionen af kvindens indre kønsorganer. Gennemgå menstruationscyklus med fokus på de kvindelige kønshormoner. Beskriv hvornår i menstruationscyklus en befrugtning kan finde sted, samt hvorfor dette fører til udeblevet menstruation. Forklar virkningen af forskellige former for prævention med hormoner og vurder kort fordele og ulemper herved. Sofie. Kvindens indre kønsorganer finder man i hendes underliv. Kønsorganerne består af 2 æggestokke med tilhørende æggeledere, livmoder og skede. Og deres funktion er forplantning, altså at skabe nyt liv. Her har vi kvindens skede. I den øverste del af skeden forbindes denne med livmoderen ved den nedre indsnævring af livmoderen, som kaldes livmoderhalsen, som er her. Livmoderens opgave er at beskytte og ernære det befrugtede æg, og med sine muskler sørge for, at barnet bliver født. Lidt længere op finder vi æggestokkene. Deres funktion er at modne æg og producere de kvindelige kønshormoner østrogen og progesteron, som styrer udviklingen af de kvindelige kropsformer, menstruationscyklus og graviditet. Cirka midt i menstruationscyklus frigøres et æg fra æggestokken ved ægløsningen. Ægget opsamles da af æggelederen, og hvis der sker en befrugtning i denne periode, forbliver det befrugtede æg i æggelederen i omkring 3 dage, før det føres herfra ind i livmoderen og implanterer sig. Natasha. Det første, der sker i menstruationscyklusen, det er, at FSH, som er det follikelstimulerende hormon, det bliver produceret i hypofysen i hjernen. Det medfører så, at folliklen begynder at modnes, og der dannes store mængder af østrogen. Den store mængde af østrogen, den får så livmoderen til at vokse og blive tykkere. Så sker der en positiv feedback af østrogen til dannelsen af LH, og det er så LH, der er skyld i ægløsningen, som vi kan se her. Herefter så dannes og modnes det gule legeme, så produktionen af østrogen og progesteron stiger. Østrogenen sørger for, at livmoderslimhinden fortsat vokser. Progesteronen danner så en ny sej slim, som beskytter og sørger for, at ægget kan sætte sig fast på livmoderen. Så går det gule legeme til grunde, og mængden af østrogen og progesteron falder. Dette medfører, at kvinden får menstruation. Herefter dannes stoffet FSH på grund af det nu lave indhold af østrogen. Nu starter cyklus forfra. Natasha. Allerede helt fra fødslen, der har kvinden alle sine æg i æggestokkene, og hvert æg det opbevarer sit hulrum, som kaldes en follikel, som er det, vi ser på billedet her. Og hvis du følger pilene, så kan du følge folliklens modning. Når kvinden hun så begynder at menstruere, så begynder modningsprocessen. Og på det tidspunkt, der vil et æg fortsætte modningen, og de andre æg går så til grunde. Og modningsprocessen, den sker så ved hjælp af FSH, hvis funktionen jo bare er at få folliklen til at vokse. Når folliklen den er 20 mm, så bliver den et andet kønshormon frigivet. Det hedder LH, og det gør så, at folliklen modnes færdigt og brister ved ægløsning. Ægløsningen den sker cirka på den 14. dag i menstruationscyklusen, men det kan godt variere lidt fra cyklus til cyklus. Ægget lever op til 24 timer, så dagene inden ægløsning og dagen med ægløsning er de mest fertile dage. Den bristede follikel den omdannes til det gule legeme, og det er det, vi kan se her på figuren. Og det gule legemes vigtigste funktion det er at producere østrogen og progesteron. Det sørger jo nemlig for, at livmoderslimhinden vokser så tyk og næringsrig, og gør, at den bliver klar til at modtage et befrugtet æg. Og hvis ægget befrugtes, så sætter det sig fast, og herefter så dannes moderkagen. Denne producerer så graviditetshormonet HCG, der giver besked til det gule legeme om, at det skal fortsætte produktionen af østrogen og progesteron, og udfaldet af det er så, at menstruationen udebliver. Men hvis ægget så ikke befrugtes, så dør og forsvinder det gule legeme langsomt i løbet af 14 dage. Og det medfører så et fald i produktion af østrogen og progesteron, og derfor får man så menstruation. Sofie.
Der er mange forskellige former for prævention. Til manden findes kun kondomet, hvis funktion er at undgå, at der ved samleje kommer sæd fra mandens udløsning op i kvindens skede. Hvorimod der til kvinder er mange flere muligheder for beskyttelse. P-piller er nok den mest udbredte form for prævention til kvinder i de fleste aldersgrupper. Muligvis også fordi denne er næsten 100% sikker, og der følger yderligere fordele med end det egentlige formål. P-piller indeholder østrogen og gestagen og virker ved negativ feedback, så der ikke udvikles follikler med æg og dermed ikke sker ægløsning. Gestagen giver sej slim, som standser sædceller og forhindrer et befrugtet æg i at sætte sig fast i livmoderslimhinden. Et alternativ til p-piller kunne være mini-p-piller, som ikke indeholder østrogen, men kun gestagen. Pillerne forhindrer derfor ikke, at ægget frigives, men derimod, at ægget efterfølgende ikke kan sætte sig fast i livmoderslimhinden, som i p-piller. Begge former for prævention deler fordelene, at blødningerne bliver regelmæssige, og at man efter samtale med lægen kan udsætte eller springe blødning over, hvis behovet opstår, f.eks. i forbindelse med en ferie. Mini-p-pillen skal dog tages på samme tid af døgnet, hvorimod p-pillen kan tages inden for 12 timer. Ulemper ved begge alternativer er, at de ikke beskytter mod sexsygdomme, og at der kan opstå ubehagelige, men harmløse bivirkninger af pillerne. Til kvinder, der tidligere har været gravide, og som lever i et fast parforhold, kan hormonspiralen være en god præventionsform. En hormonspiral er en lille plastikgenstand, der sættes op i livmoderen. Den består af en plastbeholder, der indeholder gestagen, som langsomt siver ud gennem plastmaterialet og påvirker livmoderslimhinden, ligesom p-piller og mini-p-piller. Virkningstiden for spiralen er 5 år, og sikkerheden er over 99%. Dog er denne løsning ret dyr, og så sikrer den heller ikke mod sexsygdomme.